Vi har fået Tim, som er holdkaptajn for det danske fidelandshold, lige til at fortælle en lille smule om hans ring. Værsgo. Okay, det er en simpel ring. Og når vi snakker om regler, det er vigtigt med regler. Minimum 50 cm krog. Så det er nu spejler. Min rig her, det er en rigtig simpel rig. Det er fri, så det kan gå. Og jeg har snippet den her, så det tager krog væk fra feeder. Så når du kaster den, det skal ikke tangle med feeder. Hvad type til line har du som hovedline? Jeg har 0,25 hullline. 0,18 hullline og 0,25 og 0,30 slowline. Så det er rigtig simpelt. Effektivt. Vi siger tak til og tillykke med dagens resultat. Vi er til landsholdsudtagelse i Ishøj, og der har Stig lige lovet at fortælle os lidt om, hvad han har gjort i dag. Det her er til at starte med. Fået op med en stor fitter, og så en god kraftig stang, der bare kan få. Ja, tak. Hvor mange stænger har du rækket op til i dag? Fire. Ja, højt og tydeligt. Fire stænger, ja. Jeg har gået på to. Ja. Så den her er lidt kraftig, så den tager en kraftig feeder på. Så det var lidt at blive kastet, hvis det så bare kan få den. Og selve feederen, så den har lidt mere plads til lidt mere mad. Ja, jeg kan se, det er en lidt større feeder, ja. Hvor mange gram er den feeder på, den store der? Det er en 30 grams. Og den du har fisket med det meste af tiden, den der? Det er altså en 20 grams. Det er en 20 grams feeder, ja. Og så lidt mindre feeder, så der ikke er så meget fodret i, fordi fodret vejer også. Så det skal man huske at anvende, når man skal tænke på sin kastevægt. Ja. Så er den, du ser, den er noget mindre kom på. Ja. Der var også en gang 12 at komme på. Hvor tykke line bruger man til sådan noget feederfiskeri her? Her har jeg en spændt line på indvendigt. Ja. Og det her det er 0,08. Ja. Så sidder der en slagline på 0,25, som skal være cirka dobbelt lang længde af stangen. Ja. Så tuperer jeg den lidt ned herfra, så den kommer ned i størrelse. Sådan så den bliver tyndere og tyndere helt bare lige ud af. Ja. Vi siger tak til Stig, og håber, at vægten har gjort dig tilfreds. Lad os se senere.
din bamse. Morgen sådan noget vinder væk. Ja. Er du tilfreds med dagens fiskeri? Ja, ja da. Mest fordi du slog Tim, eller? Er du tilfreds med dagens fiskeri, Tim? Ja, det var fint. Vi har slukket nummer 1, 3 og 4. Så bliver der pakket sammen her. Er du tilfreds med dagens fiskeri? Tak til fiskeriet i dag. Udover jeg klarer mig rigtig dårligt, så synes jeg, det er pissevand faktisk. Nej. Spøg til side, Claus. Det var fint. Det var fint fiskeri. Og svært, men vi må bare komme igen i morgen. Giv den en over snuden. Ja, tak. Held og lykke i morgen, Dan. Tak.